Bruxelles, 30. marts 1993. En mand er på vej ud af et vindue. Han arbejder for EU og er under mistanke for korruption. Sprang han selv, eller blev han skubbet? Det spørgsmål er stadig ubesvaret. To af Danmarks mest bemærkelsesværdige journalister har sat sig for at opklare Quattraros død. Se Mads Brügger og Michael Bertelsen i Quattraro-mysteriet fra søndag 21.50 på DR2.